Hvad glor I nu på, for fanden der I? Hvad er I bange for? Det er sandheden, I er bange for. Det er ignorant, det er skid. Hjem fra arbejde. Hjem og lave familieforøgelse. Hej, tusind tak. Hvad skal jeg med dine snaske penge? Lort. Brr. Finn, jeg er kommet for at tage dig med. Hvad? Jeg er kommet for at tage dig med, Finn. Det er tid. Og hvem helvede tror du så lige, det er, du er, hva'? Jeg er kommet for at tage dig med, Finn. Det er tid. Jeg har mødt en del mennesker. De er sjældent så ligeglade. Har du faktisk set dem? Har du egentlig set dem? Jeg ser dem hver dag. Jeg har set dem, Finn. Dem alle sammen. Og de bliver temmelig ærgerlige over at se mig. Ja, så flæber de herre fra Danmark. De flæber sgu aldrig over mig. Det er de ligeglade med. Du har heller aldrig bedt dem om det. Ja, hvad fanden skal jeg bede dem om? Det er jo lige meget. Hvorfor siger du er ligeglad, Finn? Jamen, der er jo for fanden lige sagt. Du har ikke svaret, menneske. Jamen, hvad fanden er det, du ikke forstår? Hvad? Jeg passer jo mit. Det gør de andre jo kraftedeme også, ikke også? Hvorfor skal vi bekymre os om hinanden? Alle de andre, de laller jo fandme rundt i deres indkøbscenter. Deres skide indkøbscenter der og... For at købe gaver sammen. For at være sammen. For at købe biografen. Det der... Det er ting. Det er forbrugerfestens omdrejningspunkt. Og reklamerne. Folk, de æder dem jo råt. Og så tror de går og gør hinanden glade. Men det er jo for at glæde hinanden. Det er måske kun et øjeblik. Men folk bliver glade. Bare det at gøre noget for hinanden. Bare en lille smule. Det er ikke andet tomme ord. Men lidt har også ret. Lidt. Det er aldrig helt nok. Alligevel er der folk, der gør det. Brænder for noget. Kæmper for det hver dag. Og det giver dem mening. Du kender også følelsen. Den er vigtig. At bekymre sig om noget. Gå op i noget. Holde af noget. Hvis der lige pludselig ikke er noget. Ja, Finn. Jamen, hvad ved du om livet? Jeg så engang en mand. Han havde ingenting. Jeg fulgte ham i noget tid. Jeg så ham mene meget. Så ham sige meget. Og så ham tænke meget. Men han gjorde aldrig rigtig noget. Han prøvede ikke. Så en dag, så gav han noget væk til en fremmed. Bare en lille smule. Jamen, hvad skete der med manden?
합세. 각.